Var det koldt? Det er ikke så roligt med ideen. Dejligt! Var det koldt, Julian? Nej, det er koldt. Nej, det er ikke koldt. Okay, så er I friske på en dukker til? Ja. Ja. Ja, det var så årets første badetur. Ja, tredje gang. Hold da op. Cut, Ellie.